plottet ligesom noget, der åbner karaktererne, synes jeg. Ja, fedt. Der er altid den, så du har med nogle dystre overfor. Ja. Det er selvfølgelig rigtigt efterhånden. Skal begynde at tænke over det. Nej, hvad hedder det? Jamen, hvor der synes jeg ligesom, at krimiflottet åbner karaktererne, hvor at i Oxen er det... Altså, der er virkelig, der er krimin også først på en eller anden måde, man skal med til at tjene den genre. Hvor ikke et ord er det lidt mere et drama, synes jeg. Og en fortælling om sorg og et par forhold, der gør opløsning, og så sker der en tragedie, som gør, at de må finde et andet, ikke? Ja. Det virker som om nu, og det ser som om, at du er i her alle vejene, og nede i sindssygt mange ting. Så har du arbejdet meget? Ja. Har du tid til også at snakke? Nej. Ikke så meget. Men jeg tog faktisk et halvt år lige efter Oxen, der besluttede mig for at tage et halvt år, hvor jeg ikke skulle lave noget. Ikke? Eller 5 måneder, tror jeg. Det gjorde det faktisk. Ja. Jeg overholdt det, det var faktisk også godt at leve det der dejlige stille. Ja, selvfølgelig. Allerede langt en månedsvis. Ja, det er det gode ved at være 6 år. Hvad med 2024? Er der nogle nye ambitioner, du skal bestige bjerget? Hvad kan du komme med? Ej, det er et godt spørgsmål. Det ved jeg ikke. Nu skal jeg tænke over nu. Nu skal jeg faktisk på det